og rulle en god joint. Det er et spørgsmål om tid. Så lærer du det. Rygning, det er jo kun ulovligt ifølge loven, ikke? Så fuck det lort, man. Jeg ryger has, og jeg ved, at der er nogen, der ikke vil have, jeg gør det, kender godt risikoen. Politiker, hvorfor sprede over troen, når pengene kunne komme rullende hjem kron for kron? Jeg ryger has, og jeg ved, at der er nogen, der ikke vil have, jeg gør det, kender godt risikoen. Politiker, hvorfor sprede over troen, når pengene kunne komme rullende hjem kron for kron? For rygeren burde være lovlig, og alle ved det godt. Selv politimand og politikere, de sure pot. De tør bare ikke være ærlige, for de er bange for, hvad der vil ske. Det er nemmere at sige, det folk vil høre, end det rigtige. Men jeg ved, hvad der er det rigtige, og jeg ved, hvad der er løgner. Selv Obama, han har smagt lidt på røgner. Helle Thorning, hun har haft røde øjner. Egon Olsen havde show i Chicago. Så giv mig lige det blå papir og sort filtertip. Lad mig rulle op en pind, og du skal se, det bliver et hit. Et læs, to små. Tag gramspinden. Sug på den fede, til du ikke kan se herinde. Sug på den, til du ikke gider lave mere i dag. Sæt dig ned i sofaen og bare slap hele dag. Nyd dit liv, og tingene tager den tid, som de skal tage. Ikke tænk på arbejde, penge og stress og jag. For når røgen rammer lungen på dig, sker der ting og sag i hjernen, der er nice. Men det er ulovligt, og de siger, man ikke må. Men jeg er ligeglad, for jeg ryger has. Og jeg ved, at der er nogen, der ikke vil have, jeg gør det, kender godt risikoen. Politiker, gå for spred over troen, når pengene kunne komme rullende hjem kron for kron. Jeg ryger has, og jeg ved, at der er nogen, der ikke vil have, jeg gør det, kender godt risikoen. Politiker, gå for spred over troen, når pengene kunne komme rullende hjem kron for kron. Hvorfor skal det være sådan, at mellem mig og bundemanden i Afghanistan skal tanks af bistand, og overprisen gå til en grisk mand? Fra Taliban til bandemand, det toller rundt i mit land. Hvordan kan det være et rigtigt job at blande sig i, hvad jeg må putte ind i min krop? Husk, det er menneskerne, der laver loven. Den er ikke blevet sendt ned for oven. Så når nu det viser sig, at loven den er dum, hvorfor laver vi så ikke bare loven om? Det er så simpelt som de siger, at hvis det blev legalt, ville alle tjalle hele tiden, og så gik det galt. Men det stik imod erfaringer, man har, fra steder, hvor man prøver at blive der mindre galler. For jeg det så overhovedet om at gå en sundere retning, eller mere om at beskytte for en lukrativ forretning. For dem, der rigtig tjener på den narkotrafik, de køber vel lidt venner også i dansk politik. Og det er næppe dem, der siger, sæt det fri. Måske det er derfor, at det stadig virker relevant at sige. Jeg ryger has, og jeg ved, at der er nogen, der ikke vil have, jeg gør det, kender godt risikoen. Politiker, gå for spred over troen, når pengene kunne komme rullende hjem kron for kron. Jeg ryger has, og jeg ved, at der er nogen, der ikke vil have, jeg gør det, kender godt risikoen. Politiker, gå for spred over troen, når pengene kunne komme rullende hjem kron for kron. Has haters.